op op de japanske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Frankrig og Japan. Over til dig, Jacqueline. Det er så smukt på det japanske nationalstadion. Se på alle de blomster. Dagens kamp vil blive dømt af Dietrich, Frenzen. Så er vi startet. Jeg tænker,
Lejeune had jagt hem voor de kinderen die daar in smocht in. Beetje, naam van die moskee. Goed naar Villa voor de kinderen die daar in smocht in.